Det er fortsat den 13. august 2018. Klokken den er 21.41, og det jeg læser op her, det er min mail til professor Merete Osler. Det man kan se øverst til højre, det er der står bilag 14, akt 27. Og det betyder med andre ord, at det er noget jeg har fået via en aktindsigt fra styrelsen fra eller for patientsikkerhed. Så de har i hvert fald i teorien taget stilling til indholdet af den her mail. Initielt så var det sådan, at jeg opfattede Merete Osler som en sympatisk person, og det her brev det er skrevet umiddelbart efter, at overlæge Egil Rostrup, svindler, som han jo var og givetvis stadig er, fra den ene dag til den anden brød kontrakten. Det betød, at jeg skulle finde en hovedvejleder i en fart. Okay, der står: kære Merete, tak for din tilbagemelding. Jeg tænkte nok, at du ferierede, eller at jeg bare ringede for sent. Det er korrekt, at undertegnet har ringet til din arbejdstelefon og, så vidt jeg husker, også din mobiltelefon. Jeg har kun benyttet de på hjemmesiden anførte telefonnumre, men om det var KU's eller FCFS i hjemmeside, husker jeg ikke. Og den der FCFS, det er et andet institut, noget folkesundhedsvidenskab, hun også er tilknyttet professoren. Så jeg skriver, at forløbet har været overrumplende, i det jeg ikke selv mener, at jeg har haft samarbejdsproblemer med Egil, og at det Egil aldrig under min ansættelse har nævnt, at dette skulle have været tilfældet. End sige hans besynderlige opfattelse af mine evner, parentes mangel på robusthed, parentes slut. En indskudt bemærkning hertil, det er, at altså det er den omvendte verden. Altså, det er jo meget nemt for mig at sige, men er der nogen, der ikke er robuste, så er det godt nok Egil. Nå, men nok om det. Jeg, parentes og andre, parentes slut, har ganske vist været frustreret over, at projektets start blev udskudt flere gange. Og det igen en indskudt bemærkning. Det gjorde det rent faktisk et halvt år, tror jeg, der blev det udskudt. Vi holdt en stor galamiddag på Nationalmuseet omkring jul, og der skulle have projektet have været startet, men det startede aldrig nogensinde. Og det var heller ikke startet et halvt år efter, da min stilling planmæssigt ophørte. Godt. Jeg fortsætter. Men jeg opfattede årsagen som værende multifaktoriel, parentes datatilsynet, videnskabsetisk komité blandt andet, parentes slut. Min største bekymring var dog indskrivning som PhD, i det jeg sagtens kunne arbejde med at publicere imaging data fra CESA 1, indtil CESA 2 startede. Egil forsikrede mig om, at han og jeg ville prioritere min indskrivning, i det jeg fortalte og mailede, at han godt kunne forstå min situation med hensyn til overskridelse af 4-årsreglen, parentes som jeg nævnte allerede ved ansættelsessamtalen, / ansøgning, parentes slut. Men trods alle hans løfter og forsikringer, og her igen en indskudsætning, det er altså de her forsikringer og så videre, det er nogen jeg har på mail, som jeg også har lagt op på nettet, så man sort på hvidt kan se, at jeg har ret i, at han var udmærket klar over det. Han kunne godt forstå min situation med indblik på overskridelse af 4-årsreglen, bla bla bla, som jeg allerede havde nævnt, ja, ved ansøgningen. Men trods alle hans løfter og forsikringer, måtte jeg overskride 4-årsreglen i november 2013. Samme modus operandi i månederne op til min stilling planmæssigt ophørte. Jeg udtrykte mine bekymringer om arbejdsløshed og at
han kunne forhindre dette ved en kort forlængelse, hvis PhD-ansøgningens behandling trak ud. Han forsikrede mig om, at jeg i hvert fald ikke skulle stå uden job senest 3 dage før sidste arbejdsdag. Og igen indskudt, det er noget, han både lovet verbalt og skriftligt og brudt. Med andre ord, så er man jo en bedrager. Jeg kunne skrive meget mere om min ansættelse på FI Unit, altså den forskningsafdeling, jeg var ansat på Glostrup Hospital, om fejl i ansættelseskontrakten, som først i tredje udgave var korrekt, parentes næsten, om manglende og forkert udbetaling af løn, om ferieregler, ingen forstod, om Egil, der cirka 2 uger før ansættelsesophør opdagede, at han ikke måtte være hovedvejleder. Og det måtte han ikke være, fordi han var ikke kvalificeret til det. Og det opdagede han, altså jeg var ansat 12 måneder, det opdagede han 2 uger før, at det hele skulle gå i luften. Og så vender jeg tilbage igen. Jeg skal dog spare dig, smiley face. Men jeg har faktisk udtrykt min bekymring tidligere. Først til Egil, og igen indskudt. Det er noget, jeg går meget op i, det er, at man fortæller altså folk, man har et kontrovers med. Man fortæller om det direkte først til dem. Man brager ikke bare afsted og slader til chefen. Så jeg fortalte først til Egil, og så siden til næste person i hierarkiet. Og det var altså den 9.4.14 per mail. Jeg har også flere gange foreslået Egil, at vi afholdt en MUS, og det står umiddelbart for medarbejderudviklingssamtale, tror jeg. Som i øvrigt blev annonceret, at vi skulle afholde af INF, altså mit institut, hvilket han desværre afslog. I det, at han ikke, og det er faktisk et citat, havde erfaring med det. Kommer næste side her. Og sidste.